dræbte flest inficerede. Nå. Sådan ligeglad med, om de andre fik med end os. De var større skade på Witchen. Nå, okay. Jeg blev slået ned af en. Jeg var ikke engang sikker på, om jeg ramte den. Så, yes. Heksejæger. Ja! Hey. Jeg føler bare, at jeg ikke har dræbt en skid i den her runde. Det har du heller ikke. Du løb jo rundt med cola, var så lidt. Nå ja. Rigtigt. Jeg har bare ikke lavet en skid. Det er Nick, der har lavet alt arbejdet. Jamen det er det, vi har Nick til. Ja, det er også ham, der klarer at dø først. Og mindre det er Billy. Billy Bob Dooley. Billy Bob Dooley. Lol. Nej, ikke lol. Den er stor kastet op. Nå, du er allerede i gang, kan jeg høre. Yeah. Life's what we make it, so let's make it right. Nej, right, ja. Det kom lidt til at tænke på det, Hannah Montana sang. Ja. For jeg har set Hannah Montana. Der er sådan en dude, der stod med hovedet ind i væggen. Det står bare egentlig. Hvad laver du, Maria? Jeg er lige ved at skrive. Hvad skriver du til? En der hedder Nikolaj. Har du fået lov til det? Ja. Har du spurgt Nikolaj? Det var da ham, der sendte mig en Snapchat. Hallo? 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 Ja, hallo? Ja, jeg ligger heroppe og dør, ikke også? Og du ligger bare, eller du står der og skriver med alle dine boyfriends. Så siger en, der har en kæreste, jeg ikke har. Tekster med alle dine boyfriends. Hvorfor skulle jeg hjælpe dig nu? Hvorfor skulle jeg hjælpe dig, var? Fordi det gør du heller ikke. Gjorde jeg faktisk. Nej, du skød mig. Nå. Det lader jeg ikke mærke til. Nej, det gjorde du vel ikke. Hvorfor skulle jeg da også det? Pipe. Magnum! Wait a minute, boy. Why are you tripping? Ja. Ja, det er præcis. Jeg skal om bag hende. But how do I do that? Nå, jeg gik lige pludselig bagud. Hvilket vil sige, Signe, hun gik efter foran mig. Signe, der er en fabber, der er en fabber! Fabber! Jeg kan ikke se noget. Nå, det kunne jeg. Jeg kører bare rundt, imens jeg skyder. Jeg dør bare sådan lige så stille. Det skal du også bare have lov til. Ja, det synes jeg ikke, jeg. Det lyder som om, jeg er ved at føde. Der kommer den. Fall sale. Ej. Signe, vi kom for sent. Der var 50% off herinde. No! What have we done? It must not happen. Hello. Hej så. Jeg tror faktisk, jeg har set ham der engang. Hej, lorte jockey. Lorte. Jeg prøver også sådan at nå hen til dig, men det går ikke så godt. Hvad laver du så da? Jeg dør bare sådan. Brug jeres health packs, bruger jeg dumme ting. Mange tak. Jeg er for dårlig til at bruge min egen. Hvad har du så lavet af? Jo, jeg har været tæt på det, ikke? Det er sådan... Det er hverdagsrutine. Man kan jo ikke det der, når det bare er ved at dø, ikke også? Altså, ja. Altså det er fuldstændig normalt. Ja, bare lort. Hvor er vi på vej hen egentlig? Skal vi ikke herind? Jeg gik bare op, ja. Det var egentlig fordi, jeg skulle lige have de ekstra zombier. Der var lige en zombie, der faldt ned sådan fra en af etagerne. Farvel. Nå, det er slet ikke fordi, jeg er en zombie eller noget herinde, Tina, altså. Nej. Alright. Der er ninja-svær! Fedt. Jeg råber slet ikke. Jeg har fundet Lay Way Out. Der er også et våben her. Jeg kan høre dig. Jeg laver parkour ned ad trappen.
Og så under trappen. Der er sådan en defibrillator. Den kan jeg lige så godt tage med mig. Defibrillator. I know like that sound. Det dræbte åbenbart en boomer. Apparently. Kan du godt lige at vente lidt. Hernede, jeg aldrig kan lide at være, fordi lige pludselig, hvis man står hernede for lang tid, så kommer der bare alle mulige zombier ud på toilettet, og de er der bare ikke inde, når man først tjekker den. Okay. Are you ready? Ja, fordi vi skal lige gennem den der Are først. you ready? I don't like to be the first person, but I still do it. Sorry about that, mate. What up, mate? I got your back. Jeg løber bare for lidt. Hvad tror du, jeg er i gang med, svin? Altså, det er Signe. Hun gør, hvad hun vil. Don't tell me what to do. Don't you dare! Hvordan kan det være en sød zombie bliver ved med at slå på mig? Du ser ud til at travle, Signe. Det havde jeg også. Hallo. Maria, der er en health pack herinde. Ja, jeg skal bare lige... Jeg healer dig bare, så kan du holde den der. Ja, så kan jeg beholde den der, når alle andre dør. Nå, det gjorde den ikke, altså. Hvor er du langsom? Må se, at du er grim ud, Signe. Tak! Prøv at kigge på dig selv, mand. Jamen, det var ikke derfor. Du havde fået det der war-face på. Så jeg war. Ja, sådan rigtig hvad? Udskift våben, du ved. Jamen, jeg kan godt lide mit våben. Jeg gider ikke have et greb våben. Shotgun. Jeg kan heller ikke have zombier, de kan blive ved med at rejse op, men alligevel så gør de det. Okay, hvor langt er der til det næste ting-stop? Det ved jeg ikke, jeg ved bare, at der var et spætter. Der er ikke langt. Det skulle da i hvert fald ikke gerne. Gå der væk! Det kommer til at gå. Så beholder jeg mit våben. Jeg er nær. Signe? Hvordan ville du have det, hvis du var en zombie, og du blev skudt sådan lige imellem? What the fuck? Okay. Hvad? Okay, nu prøver at lukke døren. Don't mess with me. Jeg har en guitar, der er meget farlig. Det var ikke mig. Kan du høre, Jeppe? Nej, jeg skød bare en boomer og var sådan lidt, det er ikke mig. Okay, det var fordi Jeppe han kom ind så sådan lidt. Ud. Så du kan bare sige, at du går ud. Det gjorde jeg jo også lige. Maria. Det virker kun, når man... Det virker kun, når man kommer bagfra den. Nå. Jeg gider ikke kigge på dig. Vil du så kigge på mig, da jeg kommer sådan lidt... Prøv at se. Mit våben klarede det. Kan jeg bare lukke? Nej. Okay, jeg healer dig. Nå, okay. Jeg kan godt se. Stop i nu. Jeg kan godt se, mor. I'm a wizard, Harry. You're a wall. You're a wizard, Harry. The Franco. Jeg har set for mange af dine videoer, Signe. Du har set hvad? For mange af dine videoer. Der hvor du laver den der med Wizard, Harry.